Og så far. Måske. En lille bitte smule. Den gamle idiot. God aften. Mit navn er Benny Andersen, og lige nu befinder vi os i Vejen. Det kan godt være, at det ser meget idyllisk ud lige nu, men for 5 minutter siden skete der en kæmpe eksplosion herom bagved. Og ja, jeg har ikke fået lov, men jeg har alligevel interviewet de sabotører, der gjorde det. Undskyld, kan jeg få det interview med dig? Hurtigt. Okay, hvad hedder du? Erna Edvard. Ja, og hvad laver du så her lige nu? Jeg har lige været inde og lavet sabotage på jernbanen. Ja, okay. Og arbejder du altid alene? Nej, jeg har en makker med, Jyssa Jørgensen, men hun er alene og samle vores ting. Ja, og hvordan kan det så være, at du er blevet del af modstandsbevægelsen? Jamen, jeg synes, det er vigtigt at stå op for ting, man kan se er galt, og det går jo ikke særlig godt med de tyskere. Jeg synes, vi skal gøre, hvad vi kan for at kunne få dem hjem igen, fordi at vi skal have vores land tilbage, og vi kan ikke leve under det her længere. Okay. Vil du med eller have et længere interview, eller? Nej, jeg bliver nødt til at løbe. Politiet kommer. Okay. Ja, og det var så Erna alle sammen. Jeg tror lige, vi skal finde hendes ven. Ja. Så vi kunne høre, så havde Erna Edvard lidt travlt. Vi skal se, om vi kan spotte hendes makker et eller andet sted. Nej. Vi har fundet hende. Altså, det er utroligt. Hej. Du hedder Jyssa Jørgensen. Ja. Okay, så selvfølgelig, så det er dæknavn. De er alle sammen dæknavn. Mit er måske også et dæknavn, det ved jeg ikke. Så, jeg hørte dit navn før. Var du ikke en del af den her industrisabotage, der skete i København på den her fabrik, den her radiofabrik, der hed Always? Jo. I 1944? Ja, det var mig. Hvordan kan det så være, at du befinder dig i Jylland i gang med en jernbanesabotage? Jamen, jeg skulle hjælpe min makker, og så synes jeg også bare, at markerne herovre, de har en lidt bedre duft. Ja, det synes jeg. Okay. Ja. Og hvordan tror du så, at du har sådan overlevet at være en del af modstandsbevægelsen? Altså, du er kommet væk fra den her sabotage, du lavede i 1944, og du er stadig ikke blevet fanget endnu. Jamen, hvad kan jeg sige? Altså, jeg er bare bedre. Okay. Ja. Ja. Tror jeg er noget sikker. Der stikker han! Oh my god! Jeg stikker han. Skud ham. Så, ja. Nu befinder vi så i en sikker skov. Og et sikkert sted, hvor politiet ikke er. Kameramanden er nødt til at gå. Men jeg har selvfølgelig fået efter vores gode sabotør. Og har nu fundet deres have. Goddag! Så, I vores have. ja, det var jeg skulle lige undskylde, men jobbet, lige ved det. Ja. Så, hvordan kan det så være, at I er blevet modstandsbevægelse? Jamen, altså, jeg læste på et tidspunkt en artikel i Den Frie Avis, Fri Danmark, Frit Danmark, Ja. Okay. om en dame, der hjemme i sin stue lavede nogle illegale aviser. Og så så jeg, hvordan at det virkelig er et godt budskab, og vi ligesom skal stoppe det her, og så tænkte jeg, det vil jeg også på lidt min egen måde. Ja, okay. Nej, men er det politiet? Hvad? Nu skal vi sætte med afsted, venner. Jeg tager den. Er det dyr? Lige nu, der står vi nede i en kælder, hvor en stikker simpelthen har valgt at deltage i et interview. Så jeg vil bare starte med at spørge dig. Ved du, hvad likvidering er? Ja, til når en stikker bliver dræbt. Det er skudt. Ja. Okay. Mener du, at det du gør, det er det rigtige? 100%. Kan du godt forstå deres mening for ikke at kunne lide stikker? Ja, det kan jeg da. Fordi at, vi går da om bag ryggen på nogle folk, og det er da ikke så rart. Ja. Så Men grundlagt er du imod likvideringer? ja, det er jeg da. Jeg vil da ikke dø. Ja. Jeg tror ikke, vi kan få mere ud af stikkeren her. Så
Ja, nu skal jeg ikke holde jer væk fra jeres Matador meget længere. Så som sagt, mit navn er Benny Andersen. Og tilbage til Matador! Og strømper, fru Andersen, skal han både kødfarvet og grå.